Okay. Hej. Hej. Mig og Filippas vlog Nummer 1. Vi vil fortælle om, hvad vi lavede i går aftes. Vi var i biografen. Med Line og Lauke. Og vi så Scoreturen. Ja. Den var rigtig dårlig, men den var også rigtig sjov. Ja. Så I må gerne, den er seværdig. Nej. Jo. Sådan, okay, sådan ulovligt se. Altså sådan på internettet se. Ikke sådan gå i biografen og betale penge for det at se. Vidste du ikke? Nej. Okay. Okay. Men sådan... kommer til at se den, og så siger I, at folk skal downloade den. Fuck Line. Line har lige sat ild til et papir. Ja, nu er der sådan ting. Men altså, da vi kom ud, altså først så tog vi, så sagde på vi til McDonald's. Thor, så sagde vi, nu tager vi, Hej, vi laver et vlog, okay? Først så sagde vi til Thor, nu tager vi ind til Aarhus, og så går vi i biografen, og så ser vi Scoreturen. Og så, fucking dårlig film. og så, skal du være med i vores vlog? Okay. Okay. Lauke vil gerne være med. Ja, skal være med. Okay. Så gik vi på McDonald's. Og så fik vi Og jeg fik en cheeseburger. en cheeseburger. nuggets. Og så gik vi ind i biografen, og så bestilte Nej, vi gik også en Ja, så den første, så gik vi ind i biografen, og så bestilte vi billetter, og så, jeg kan ikke koncentrere mig om at Du snakke. skal også fortælle, hvor dårlig den var. Jeg har fortalt, hvor dårlig den var. Det var virkelig Okay. dårligt. Der var det ikke reelt sex på sig selv. Så fortalte vi, wow, jeg kan sådan overhovedet ikke huske, hvad jeg kom til. Jo, så gik vi ind i biografen og købte billetter, og så blev Lauke sur over de pladser, vi havde bestilt. Ja, de tog tilbage, de kræfter mig så dårligt. Og så, Lauke, Tino stille, jeg har fået klar, hvad vi lavede i går aftes. Så gik vi i Netto, og så købte vi slik og chokolade. Og så gik vi ind i biografen igen, og så vi filmen. Og så gik vi ud. Nej, der var også plakater af den bestøvlede kat, The Movie. Hej! Og alle fra Jorden 3. Den er fed. Og så, Jeg har det 2 var også plakater. med. Okay. Jeg har faktisk 4. Og så, hvad hedder det? Og så da vi kom ud af biografen, så sagde Lauke om, det var en film, han kunne relatere til i sit eget liv. Det var en joke. Ja, Det var fordi den handlede jeg tror ikke, han om synes, det var sådan nørdede typer, der ikke kunne få nogen kærester. Ja, præcis. Og altså også sådan, da vi gik ind i Ikke mere, byen, vel? så var der også nogen, der... Så, altså, fordi Lauke, han så rigtig grim ud i går. Og så var der sådan nogle Det var fucking nederen. som sådan pegede på Lauke og sagde, Harry Potter. Altså, I kan lige se, fordi han sådan, ser sådan der ud, ikke også? Det var det. Skal vi sige farvel? Farvel! Følg med i næste gang. Følg med i næste vlog. Vlog, V-log, videoblog. Lille jok. Okay.